Store bededag den 12. maj 2017 var der mere at se på end smukke blomster i Jesperhus Feriepark. Her var omkring 510 biler og deres ejere, nemlig at finde til veteranbiludstilling i anledning af, at blomsterparken åbnede. For flere bilejere er det efterhånden blevet en tradition at ankomme dagen før, blandt dem var Flemming Skov. Jamen det gør vi jo for at få lidt samvær med vores venner og for at nyde dagene heroppe, inden vi skal ind til det store biltræf i morgen. Hvad biler kører I? Vi kører i folkevognsbusser, forskellige årgange, men busser og så en bobbelkabriolet, som holder dernede bagved os. Er det en folkevognslejr? Ja, det er det lidt, ja. Det er det, vi går ind for. Men kan godt lide at se meget alt det andet, der er heroppe. Derfor er det lidt spændende at komme til Jesperhus, ved der er alt muligt blandet. Er det en årlig begivenhed for jer? Ja, det er det. Vi plejer at være heroppe. Vi har været heroppe en del år efterhånden, og synes, at det er hyggeligt at tage en forlænget weekend og hygge med lidt biler, og op og se nogle andre biler i parken, og så ellers så hygger vi med familie og børn hernede på pladsen. Hvor mange år er det så, I har været her? Det er femte eller sjette år, vi er heroppe. Håber I at føre det videre til jeres børn og have den tradition? Bestemt. De synes, det er fedt at være heroppe, og der er også noget for dem. Der er bilerne for de voksne, men børnene synes også, bilerne er sjove, og så er der jo badeland, og der er legepladserne, og der er hinanden, og der er boldspil og skøre hunde og alt muligt. Så jo, det er super fint. I år blev veteranbiludstillingen holdt for 8. gang, og tovholder Karin Nielsen tog personligt imod alle gæsterne, og hun siger om baggrunden for arrangementet. Det startede med, at jeg selv er medlem af en amerikanerbilklub, eller har været i Viborg, og holdt en familieweekend for dem heroppe, hvor vi udstillede 12 biler heroppe i Blomsterparken. Og efterfølgende talte jeg med Jesper Overgaard, som er administrerende direktør, om vi ikke skulle prøve at lave noget ligesom Bakken og Forop har med motorcykler. Og så fik jeg frie hænder, så hvis jeg kunne skaffe nogle biler og klubber, så var jeg velkommen til at lege lidt med det. Og det har jeg gjort, og vi håbede på først at få 100 biler. Men allerede det første år, der havde vi 323 biler. Og siden er det bare steget i antallet, så det er jo fantastisk. Vi kan også se, at folk de kommer tidligt for at være med i parken. Ja, men det gør de. Altså, vi har tidligere egentlig kørt med åbning, at de kan komme ind til kl. 12. Men det giver alt for lang kø for os sammen med de andre gæster, som kommer. Vi har i år lavet det om sådan, at de skulle møde ind fra kl. 7 af, og alle skulle være inde kl. 10. Og det kan vi bare se på vores kø, og både på almindelige gæster og veteraner, at det er simpelthen gået over alt forventning og meget, meget bedre, end det til har været tidligere år. Og hun får mange positive tilbagemeldinger. Jamen altså, jeg modtager en del mail, når vi er færdige, hvor at, de skriver, at tak for en god dag, og det har været dejligt, og mange skriver på Facebook, og så har de jo deres egen klubside, hvor der er, og nogle gange får jeg tilsendt et blad, hvor vi er kommet i et klubblad også, jeg får hovedsageligt kun tilfredse gæster, altså tilbagemeldinger, det er så rigtig godt. Amerikanerbilklubben US Star Riders fra Skive har været med næsten siden starten for 8 år siden. Jamen det er jo det der, man hører det fra andre folk, at det her egentlig var et rigtig godt lille træf, ikke? Og så blev vi enige om, det må vi da hellere prøve at køre op og være med i. Så. Og så er det jo egentlig blevet sådan en fast tradition, at vi kører herop hver år og er med til at åbne her. Og vi er jo så efterhånden blevet sådan, at nu er det her blevet til vores faste plads heroppe, at vi skal holde på bakken, så hun ved, at vi er her. Så det er jo meget sjovt. Hvordan bærer I ad med at få medlemmer ved hver år? Jamen altså, det er jo igen fordi, at der bliver snakket om det her træf hver år, og alle folk synes, det er rigtig godt, så der er faktisk ingen problem at lokke folk med. Hvordan er samarbejdet med Karin, der står for arrangementet? Det er rigtig godt. Vi har en god forbindelse sammen med hende, og en god samarbejde, det er helt sikkert. Hun forventer stort set, at vi kommer hver år, så... Så det synes jeg er helt godt. Der var også mulighed for at parkere uden for Blomsterparken, hvis man ikke ville være bundet af at skulle være i parken fra 10 til 16. Men Christian Langborg Hansen og familie, der var med for første gang, havde alligevel valgt at parkere i parken. Vi synes, det er dejligt. Det er godt vejr, og vi har hørt meget om det, så synes vi, det vil vi også prøve. Der falder også en vis ro over det, når man skal være her til kl. 4. Ja, så har man hele dagen.
så er det ikke så bare lige 2 timer eller sådan noget. Og vi er heroppe tidligt og er mere eller mindre tvunget til at skal være hele dagen, så er der også tid til at hygge sig. Har I været rundt og se hele haven? Nej, det er vi ikke nået til endnu. Nu rendte vi til en god frokost her. Så det skal vi lige have overstået først. Og sidst på eftermiddagen var det så blevet tid til at sige farvel og tak. Jeg vil gerne sige tusind tak for i dag. Vi håber, I har haft det rigtig godt. Som I kan se, så har vejret været med os. Og det gør jo bare, at det hele bliver ekstra flottere heroppe. Tusind tak for i dag. Kom rigtig godt hjem alle sammen. Hvad med næste år? Ja, men næste år holder vi selvfølgelig igen åbningsdag heroppe. Vi kender ikke datoen endnu. Men så snart at vi rammer efteråret, oktober, november, så alle de, der har tilmeldt sig, de modtager en mail fra mig med den officielle invitation. Og igen, det er rigtig nemt for os, når folk de vil være søde og sende mail til mig, at nu tilmelder de sig. Vi kan bedre sådan planlægge vores dag heroppe med, hvor meget bemanding der skal på og sådan noget heroppe. Og det gør den meget nemmere ved indkørsel. Og igen, når man kommer tidligt, som vi har gjort i år, det hele løber meget bedre. Du ser frem til næste år. Jeg glæder mig hvert år, og for mig er det her simpelthen sæsonens allerbedste dag. Og det er selvfølgelig også, fordi jeg selv er bilentusiast.